Vi skal til IKEA nu her. Vi tager bussen fra Skødstrup ud til Grenåvej, og så skal vi videre med en ny bus derfra og så videre til ud mod IKEA. Vi har tænkt os ud og spise en aftensmad, koks på nogle motioner, og så måske er der kommet til at ske. Vi ved det faktisk ikke helt nu, men vi skal i hvert fald have noget mad, så må vi lave noget grinerne, koks på folk, og så ja, så er der kommet til at ske. Vi er på vej. Det går Ebbe. Fuck Ebbe, det der. Mo the fucking king. As we know him. Jeg ved, om man laver sådan, at du går pæk og noget. Sådan havde jeg da været lille. Du er stadig ikke lille, Ritz. Jo, jamen der var. En lille sådan, altså. Hvorfor er du sådan fucking gang? Hvilken Grahamsballevej? Grahamsballevej, det er helt ude, det er fucking lille. Ja, det skulle da også snakke, vi skulle også se IKEA, din klovn. Vi smutter lige fakta nu. Vi skal lige have et eller andet, inden vi smutter op til bussen. Og der er egentlig fucking koldt, det er snedet sådan i dag. Skal I lige være med i min nye vlog? Ja. Se hvem jeg har fundet ud, drenge. Hvad så? Var I på vej ned og købte det til mig? Ja. Ja, jeg tænkte det nok. Så var det, I skulle lave sådan et skoleprojekt eller sådan noget? Ja. Og så, hvad handler det om? Vi er fra Frederik, som dig. Lige præcis. Fuck, hvor cool. Rush XD fra streamen, og du hedder? Kolby 14, ikke? VK Vappen. Og? Ja, lige præcis. Fucking godt. Status PT, det er, at vi er nødt til at løbe ind til bussen, tror jeg. Det er sådan, at klokken den er ligesom lige præcis. Ej, det er ikke stærkt, at du gider. Hva? Det er ikke stærkt. Vi lever. Nej. Fuck det her. Vi kan ikke for helvede. Jeg skal have Ostepops. Vi kan for helvede ikke nå det. Der er tre. Hvis vi ikke når bussen nu, fordi den kommer tidligere, før tid, så græder jeg. Jeg skal have fucking Ostepops. Det kan du jo ikke nu. Drop de fucking Ostepops. Nu kan du få mudder for kødboller og kjøtboller. Ja, ved I, kan jeg? Hvorfor fuck? Altså, I har seriøst lige ødelagt mit liv. Op til bussen. Mor, han gjorde med sin smøg. Ja. What up? Så skal vi... Hvidtsavl, hvad der gav du hvidtsavl? Jeg har været oppe i Lina, og alle mulige ting. Det er jo, det der prøver. Og så har jeg bare været en gang. Hvor var du oppe, da du var 3-4 år? Jeg var i Aalborg. Hvordan ser du dit hår? Kan du ikke lige lære mig det? Kan du ikke vise den en hårdt tyde? Jeg er langt den største klub hårvoks, ikke? Altså fyr, bare ned i hovedet på den. Hvad siger du? Ja, du bruger sæd i hovedet. Fuck, mener du mig? Det er bare, men det er faktisk meget sundere for hovedet. Og du sidder og prøver det? Selvfølgelig har du fucking prøvet det, bro. Det er så fucking ulækkert. Der er ikke det. Det er Jens kaffe. Men så fordi vi fucking ikke er 18, så bliver vi afvist. Så I kunne ikke købe ægkerbitter? Vi kunne ikke fucking købe ægkerbitter. Og det var også noget af det. Jeg er sindssygt ægkerbitter. For stiv dolk på dig. Er det meningen, at Tivoli skal være åben? Det er ikke åben. Det er fordi, min pikler er så stor. Den pik kan lukke. Skal jeg beskrive, hvordan det dufter? Det dufter sådan lidt af sådan noget spicy pepperoni. Okay, gutter, skriv lige i kommentaren, om Ebbe han godt kan bære det her hår. Så bare... Fordi Ebbe han kender bare alle de lækre damer. Så vil jeg sgu ikke. Der er sådan en skilt, altså IKEA der, altså ja, ja. Nej, det er ikke bare. Jo, der er, det blæser ikke. Det er meget dejligt herinde. Vi skal lige lande i parkeringskælderen og skal lige indenfor nu. Så lidt mærkeligt, for at de går og kigger på os, men det er også fint nok. Meget hyggeligt. Vi skal bare ind og have noget mad. Ja, bare hygge os. Og lige se lidt mere til IKEA. Ja, det er en 24 timers tænd, så jeg springer noget. Jeg ser lige sådan en gammel bedstemor. Ebbe, han er bare klar. Han tager bare sin baks med det. Fucking 40 kilo. Okay, nice. Okay, gutter, vi har fået vores mad nu. Jeg kan nok. Vi har alle sammen købt det samme, drenge. Gymmemiddag. Er det godt, Ebbe?
Det vi sidder så med udsigt. Lækker. Okay, Ebbe, du tager lige en kødbold frem. Ritas til lærken, kom så. Okay, vi er færdige med at spise nu, og så nu er vi inde lige at slappe lidt af. Vi finder lige en sofa eller en seng, vi lige kan lægge lidt i, og så slapper vi lidt af, fordi fuck, min mave er propped. Så der man går meget rundt med stive nipples. Det er Ebbes nipple, det der. Ja, det er Ebbes nipple, så kan den sådan lige stikke ud. Det er faktisk rimelig formelt. Sofa, den er dårlig. Er den dårlig? Ja, prøv at sætte dig. Bad sofa, test den lige. Den er... 1 from 10, what is the sofa? Altså, jeg vil sige, den er... This is a... a tour. Altså, stoffet det er blødt, ikke? Og den koster også kun 3.000. Fuck! Gutter, kan man ikke... hvad skal vi se? Nå, gutter. Vi kan stille arbejde nu. Hvad er det for en computer, du har fundet der? Det er en... Fik du lige en kop kaffe? Det er sygt, det er så fake en computer. Se den her. Fuck, den er fake. Er det plastik? Nej, jeg bare ikke. Så har jeg We got Magnus reading the book. Så der går Rosie. Rosie. Her der har vi sådan en luksusovn fra IKEA. Yeah. Det er et flot materiale. Fedt. Middag for to. Jeppe, han har ikke fået snus, så Jeppe, han er faktisk fucking ked af det. Han laver ikke andet end at være negativ. Det bliver bare mærket. Fuck dig, Jeppe. Og se, Jeppe, han er så fucking... Er der ikke noget? Master eSport Gamer, Mouse Wits. Selv tastaturet er fake. Altså, fuck det. Nu må jeg kære, at man lige tager det sammen. How is the bed? Så er vi vist klar til at sige godnat. Altså, er en god at have damer i den her rit? Altså, det vil sige, når jeg skal have så mange damer med, som jeg nu skal med. Så er den lidt for lille. Så er den lidt for lille. Den her, den passer helt. Nej, den er for stor til Ebbe. Det er også det, jeg får udkig. Den her seng, den er for stor til Ebbe. Det er jeg får udkig efter. Hvorfor den her var nok? Altså, han skal jo kun ligge her alene. Der er jo ikke nogen damer, der skal. Ebbe, han behøver ikke engang en seng. Ja, her var stået. Han kigger sygt meget efter os. Du ved, det er fordi, der er de der 24-timers challenge, men IKEA, de pt. Folk tror sådan sikkert virkelig meget, at ja. Det kan være, han er nede i Leiland, Brits. Der er Leiland. Det er der, vi plejer at sætte ham, er det ikke? Se, for der er hundelejr, så er det sådan. Vi er på sigt til IKEA. Og så vil vi gerne høre, om det er fedt arbejde i IKEA. Spørgsmålet, det er, har du nogensinde prøvet at kysse med tre første gear på en aften? Nej, det havde hun ikke. Prøv at spørge om Lightning the Dark. Okay, lige sidste spørgsmål, Jenny. Kender du Lightning the Dark? Ved du, hvad Lightning the Dark er? Ja. Selvfølgelig, det er et stort spørgsmål, ikke? Så er du klar på, at vi laver en 40-timers challenge? Så vi ikke lige finde... Vi finder lige et sted, hvor vi gemmer os. Ja, bare sæt på lige her. Bare sæt på derinde. Her, når vi gjorde det. Ja, det var her. Ja, det var herinde i det her. Det var i Aarhus, de gjorde det. Skal vi se, om vi kan finde sted? Vi finder lige stedet, hvor de der gutter, de lavede 24-timers challenge. Ja, det var også noget, der er... Nej, prøv lige at se det her. Det var herinde, de lavede den der 24-timers challenge, ja, næsten 100. Fordi ja, det var vist nogle dyner og sådan nogle ruller, de lagde sådan ud for sig. Og så den her port der, det var den, de gik igennem. Det må alligevel være fucking sindssygt. Jeg topper ind med dig, Ja, det var herinde. Så kravlede de op derinde. Nej. Jeg troede faktisk IKEA, det var meget sjovere.
Selvom IKEA er faktisk rimelig grillet. Og så er det rimelig slaf. Der var sofaer og sådan noget over det hele. Har de fucking jul? Gutter, de har både fake alt, men så er de fandme også fake juletræer. Jeg må ikke filme herinde. Hvad? Jeg må ikke filme herinde, desværre. Hvorfor? Det må jeg ikke. Hvad det er? Må vi ikke filme herinde? Ja, desværre. Nå, hvem siger det? Det siger vi. Nå, okay. Så bliver man til at bede om at slukke. Jamen, jeg har slukket nu. Ej, men så har jeg lige fået at vide, at vi ikke må filme herinde, så det er selvfølgelig super nederligt. Men sådan lige gutter, så må vi hellere til at daffe. Eller vi skal i hvert fald lige over fransk godt, der er kæmpe, vi daffer, det er 100. Har du fået det slutte nu? Nej! Fucking koksal. Back in Aarhus. Så er vi tilbage i Aarhus, og vi skal med ud. Nej, vi skal med 100'eren, Når vi der. Alt for heldigt. Så kom på et godt hvor det fucking heldigt det der. Nej, det er lækkert. Så alt sammen, så vi kom hjem fra den der IKEA-tur, og altså, planen var sådan set, at jeg skulle ud og kigge på et nyt billede til mit væg deroppe, og vi skulle ud og have en aftensmad og sådan noget hygge noget, men det blev det ikke til, altså, det blev til en koksatur, hvor vi hyggede os, og så er det bare hjem igen. Så nu sidder jeg herhjemme, og jeg vil bare sige mange tak for at gøre sig med den her random vlog. Det var sgu, hyggeligt lige at tage en tur med drengene til IKEA. Håber I nød videoen, eventuelt smid et like, smid subscribe, hvis du synes, det var fedt, eller så ses vi en anden gang. Hej.